Hej og velkommen til Biver Bygger, eller det er sådan set stadig Darkstorm Dust-serien, men i dag så er det mig. Jeg får lov til at bygge, og det kan godt være, at I måske tænker hvorfor, fordi det spurgte Darkstorm faktisk også en om. Men jeg fik lov, det er det, der er vigtigt. Jeg skal bygge, fordi Darkstorm han laver andre ting, og hvad laver han egentlig? Han læser, nå, fair nok. Det er sådan, at sidste gang, så fik han, han fik nok XP til at kunne levele noget op. Det var den her knap. Aha! Det virker. Og så var det noget med, at vi skulle opgradere et kastespyd. Det er den der. Det er kastespyd. Ja, der er nemlig 2 point til det. Så er det opgraderet. Og nu er det 140% skade. Det lyder ikke dårligt. Det er ekstra meget, end hvad det normalt giver. Så var der også noget med, at der var en mod, der skulle låses op for. Det er den der. Haha. Og der står her, at det var Easy Villagers under produktion. Produktion, ja. Og det var den første. Easy Villagers. Lette byboere. Det lyder lidt mærkeligt. Det går vel nok. Den tillader dig at opbevare og interagere med byboer i en blokform, som gør det let og sjovt at sætte handelshaller op. Det kan også blive brugt til at farme ressourcer, inklusive jern. Det lyder da godt. Jeg ved ikke, om vi har brug for jern. Har vi brug for jern? Det ved jeg ikke helt. Nå. Men det er, hvad vi gør i dag. Jeg har fået lov til at lave det, og vi har 2 byboer. Ha! 1, 2 byboer og klik. De 2 byboer, den her knap, kan laves om fra byboer til byboer. Zombier. De kan laves fra små byboer til. Jeg tror, jeg gør noget lettere. Højreklik for, at den bliver tom. Og så var det snabel af. Jesu. Der var den. Det er de ting, man kan lave med Easy Villagers. Du kan lave en handler, og en autohandler, en farmer, kan så gode ting for os, en breeder, hvad er det danske ord for det? Darkstorm, hvad er det danske ord for en breeder? Yngel. Yngel? Som i yngler. Og er det der, hvor de laver små villagers? Han ser sur ud, så det tror jeg nok, det er at lave små villagers. Konverter dem til den, hvor du laver dem fra zombie at sætte ud til. Eller en hjernefarm, den ser dyr ud. Og en inkubator. Er de larver eller sådan noget? Eller æg? Jeg ved det ikke lige helt. Men lad os prøve at finde ud af det. I dag, så skal vi have fat i nogle lette beboere. Og vi tror, at vi prøver at lave sådan en handelhaløjse. Vi skal bruge 3 af dem der, og nogle af dem der. Og hvad er det der? Det er glas. Glas med ametyst. Jamen så. Dem har vi masser af. Bum. Har vi også masser af glas. Vi har en god del glas, så vi tager en halv stak glas. Og vi skulle bruge sådan en del. Og dem der, dem tager vi også nogle af. Derovre. Bum. Og bum. Ja, det var sådan der. Hey. Jeg er genial. Det virker. Så skal vi bruge en halv stak af dem her, var det det? Det kan ikke passe. Og så har det været 16 stykker. Nej, det var ikke den, der vi skulle bruge. Glas. Vi laver 10, for det ser ud som om, vi skal bruge flere. Og vi har en handler. Hvad gør du? Vi sætter dem herovre. Forlængelse af dyrene. Vi bruger vel også en slags. Den gør ikke noget. Skal jeg bruge sådan en der på dig? Hvad gør du nu? Hallo? Hvad
Den gør jeg ikke noget. Det var da mærkeligt. Åh, det er fordi, den skal laves om til ting. Den skal laves om til farmen. Nå, det har jeg ikke lige rettet med for at være helt ærlig. Lad os se. Farmer, farmer, farmer skulle bruge. Hvad skulle den bruge? Farmer. Den skulle meget det her. Det er hvad? Det tror jeg faktisk, jeg har nok af her. Bip, bip, bip. Bum. Og bum. Aha, en farmer. Ja. Nu kommer du derom bagved. Der kommer noget ud til den. Hæ? En farmer. Den laver ting. Ja, den laver ikke noget. Hvorfor laver den ikke noget? Nå, pyt med det. Det næste, det er sådan en der til at lave flere byboer. Den får vi også lige brug for at lave en her. Der skal vi bruge en sæk. Okay. Tror I, han bliver sur, hvis I tager hans sæk? Du holder nallerne for mine ting, biver. Jeg tror, han bliver sur, hvis vi tager hans sæk. Så vil jeg gøre den! Og sæk, så skal man også bruge noget træ. Det er herovre. Jeg ville ønske, han ville lade mig lave sådan bare en lille smule ting til, at man kunne organisatorisk tage sig lidt bedre af det her. Men nej, det er altid det ene og det andet, og det hele og det tredje. Og hvad skal jeg ellers bruge? Jeg skal bruge noget jern og nogle glaspaneler. Det er ikke så svært. Og jern. Aha. Og bum! Jeg tror også lige at lave nogle kister og sætte tingene på. Det kan være, at det er lidt bedre. Det er tre, så burde man kunne sætte dem rundt. En cirkel, så lave nogle fire kister. Haha. Det er sådan en trick, jeg har lært. Der er nemlig nogle af de der modifikationshaløjser, der lader en lave sådan mange forskellige ting på en gang. Og den er stadig glad noget. Kan jeg tage dig ud? Det kan jeg godt. Nu er du en farmer. Nå. Hvis jeg nu sætter den her derovre på, så vil vi heldigvis... Dig. Og dig. Og så skal de have mad. Mad! Hvad var det? Hvad laver du, biver? Ikke noget. Jeg skynder mig bare over til maden. Du behøver ikke se sådan på mig. Jeg tager sgu bare over efter maden. Ikke noget. Se, jeg har mad til byboerne over i dem her. Er det ikke godt? Jo, biver, det er fint. Han gik. Hvor godt. Nu laver den mad. Det skulle den gerne gøre. Ja, 24 kartofler laver en baby. Der er 32. 24 kartofler. Hallo, lav en baby. Baby. Er sådan en mærkelig en, hvor jeg skal gøre sådan der? Nå. Den her ting siger ikke så meget mening. Darkstorm, Morten vil ikke, som jeg vil. Hvad nu? Jeg har givet den maden. Så siger den skal lave en baby. Men den har ikke lavet nogen baby. Har du overvejet, at det måske bare tager tid, biver? Hvad skal jeg så lave imens? Løb en volt. Det er du velkommen til at gøre. Må jeg det? Du må bare ikke dø i den. Ja, jeg skal løbe en volt. Så skal jeg tømme alle de ting, jeg har i min inventar. Bup. Jeg skal løbe en volt. Og hvordan gør det? Du laver en voltstum, biver. Hvordan gør det? Kan du ikke huske det? Det er fire af de her ødelagte voltsten og en kromantisk jern. Rigtig, biver. Og så laver du sådan der, og så har du en voltrock, og den sætter du over på dette her, som er alteret, og så vil den her ting. Der vil have 64 pile, noget andesit. Andesite. Men der står andesit. Andesit. Ja, det udtales andesite. Er du sikker? Au! Jeg
Jeg tror, du er sikker. Nå, pyt med det. I skal bruge dem der. I skal af med det her, så skal I finde ud af, hvor Anders Sitten er. And the side. Ja, den. Du skal også lige smide alt det tilbage på plads. Hvor smider de ting på plads? Hvor du tog dem, Biver? Okay. Du ved bedst. Det er rigtigt, Biver. Jeg ved bedst. Nu vil jeg altså også gerne have lidt ro. Men... Ikke noget men, Biver. Ro. Okay. Har vi noget det her? Der har vi noget. Ups. Hvad for en knap var det nu, man tændte for magneten på? Put. Aha! Så det hjælper lidt at følge med en gang imellem, så ved jeg faktisk, hvad der foregår. Put. Er det nok? Nej, det mangler 8. Det er ikke så godt. Så kan vi finde det der... Sten, tænker jeg. Den der! Den der sten. Put. Aha. Jeg skal pause den, inden jeg går derind, sådan, så de ikke behøver at glo på mig og vente, ikke også? Det ser sådan ud. Jeg har regnet ud nu. Jeg ved godt, hvad jeg gør. Tror jeg. Jeg kan ikke finde den. Der var de. Haha. 4 emeralder. Okay. Jeg sover lige i den, og så skal jeg aktivere den. Så skal jeg... Gå der ind, og så skal jeg huske at klippe ventetiden fra. Det tror jeg godt, jeg kan. Det skal nok gå. Hvad er der mere af det her? Hvad for knap er nu, jeg pauser på? Jeg skal bruge... Jeg faldt i vandet. Jeg prøver at trykke på knappen, og så ses vi inde i volden. Så vi ses om lidt. Jeg fandt ud af det. De har lavet en baby nu. Hvad skal jeg så gøre med den? Jeg fandt ud af det. Vi gemmer den der. Dark Storm, den virker nu, så jeg ligger krystalhalløj i sagen sammen med de andre ting til den. Hvad ævler du om, Biver? Hvad er du gang i? Jeg ligger bare lige... ting! Jeg ligger tingene hen. Okay, Biver. Hvad end du siger? Tak! Hørte du det? Jeg fik lov til at gøre, hvad end han siger. Jeg siger. Det der bliver sagt. Jeg siger det, så må jeg. Tror jeg, var det, han sagde. Skal I ikke bare sige, det var det, han sagde? Så er der ikke så store problemer. Vi skal bruge den der, så skal vi bruge noget mere jern. Og så kan jeg... jeg skal huske at bygge den. Så kan jeg sætte den ved siden af. Så vi sætter den... Nu tager jeg den der. Sætter vi den her ved siden af, og så kan vi tage den lille babybybo og smide derind. Og så bliver den voksen, tror jeg. Og jeg kan tage dem her ud. Og jeg kan rykke den. Og så går den herned, og så sætter jeg den her ovenpå, og så håber vi, at den virker. Når jeg smider ham herind. Bum! Så kan det være, at han laver nogle ting her. Men det er dejligt. Jeg kan ikke åbne den her mere. Hvad gør jeg så? Vi gør sådan lidt igen det. Og dig, du kommer herinde igen. Og sådan det. Hvad skal du gøre? Vold. Ja, vold. Vi ses på... Darkstorm, jeg bruger volden alligevel. Husk at tage. Husk at tænde hvad? Jeg har tændt magnet. Nej. Bum! Haha! Vi ses derinde. Jeg har fået Darkstorms yndlingsvolt. Det er sådan en elixirvolt, halløjsa. Og så har jeg fået noget fra en gud. Den her knap. Den her gud. Så er noget om, at den giver bedre healing. Og den er også opulent. Som betyder bedre tid. 10% bedre tid. Så betyder det jo, at jeg kan faktisk klare den. Jeg skulle så sætte sneen derned, hvis der ikke kan klare den. Og så skal jeg tage sværet, og så skal jeg denne her vej, fordi det er opad. Og okay,
Jeg tror, jeg har styr på det. Og så var det... Jeg skal bare smadre ting. Og mine ting. Og tage... Åh, du er grim. Du bøvser. Hørte du, han bøvser? Jamser. Hvorfor gør du sådan noget? Og så var det denne her. For at få ting. Og det var en fælde. Men... Hvor er fælde her? Fældeløjsen er dernede. Fælde og fælde. Næh. I kan ikke få fat i mig, for jeg er for super sej. Jeg har nemlig fået lov til at... Ah! Gå væk! Gå væk! Wow! Han var langt. Gå væk! Gå væk, sagde jeg! Gå væk! Ah! Og hele, og den der knap. Du. Jeg tror altså bedre, jeg kan lige bygge. Jeg tror, jeg vil... Ja, jeg tror bedre, jeg kan lige bygge. Åh, jeg har knappen til at løbe! Det er godt. Hvad er det her? Du forsvinder langt. Gå væk! Det der kastespil er altså rimelig godt. Skelet! Det fungerer! Hvad hopper du for? Fejregner? Det er noget mine halvøjser, men der er også sådan en dæmmer til et alter. Som vil have mana, der er 100 af, så det kan jeg godt tage. Og så er det denne her, jeg skal bruge til det. Det går hurtigt. Zombie! Så min er væk. Så denne her skal huske at tage det her. Det her. Har jeg ikke tændt for magnet? Jo, det har jeg. Og... Der er mere her. Gå væk! Det var ikke langt nok væk. Hvor kom de fra? Derfra. Jeg kan gå ned herover. Det er altså ikke en sjov vault, der er monstre. Det er det, der er mening, Viver. Mening? Der skal da ikke være nogen mening med, at der er monstre i vaulten. Der kom noget ud af den. Det ser grønt og farligt ud. Au! Hvorfor den? Okay. Fælde. Men skal den så ikke sige... Og så kommer der monster. Der er to fælder. Hvad er det her herovre så? Det var ikke noget. Det var bare mig, der kiggede forkert. Svær igen. Kastespyd er sjovt. Og så er det den her. Boink! Haha! Det gjorde jeg på 3 kilo. Og så skal jeg også gøre på det her, ikke? Og denne her. Og denne her. Og denne her. Og kommer meget ud. Jeg er næsten færdig. Og så kan jeg... Det! Det er virket. Så kan jeg gå herover. Og... Der er kister her. Jeg har ikke dræbt monsteren der. Der er den ikke. Hvad gør jeg så? Den er ikke klar endnu. Men jeg har et svær. I skal passe på, at Bu her, han har en sabel. Sikkert en sabel, jeg hedder ikke Bu. Jeg hedder Biver. Men det giver nok ikke nogen mening for jer alle sammen. Pyt! Det går nok. Gå væk!
Ah, en lille ring. Hej, løg. Hav, du slog mig og døde. Baby, du slog mig og døde. Det lyder ikke helt som... Du fik ikke lov til at slå på mig, men du døde alligevel. Denne her, og det her, og... Hvorfor står du deroppe? Er du ensom deroppe? Hallo? Jeg dræbte ham, og så gennemførte jeg. Nu er jeg klar. Nu skal jeg bare finde sådan en stenhaløjser. Okay. Jeg tror, jeg pauser her. Og så finder jeg sådan en stenhaløjser. Og så skal jeg huske at trykke på knappen her. Jeg trykker på knappen, hvis jeg... Vil jeg have det der? Nej, det vil jeg ikke have. Det ser fejl. Gå væk! Haha! Ingen udfordrer Ridder Biver, for Ridder Biver han er sej med kastespyd. Og de er alle sammen døde. Eller, det er de måske ikke. Ja. Jeg kan høre dem. Jeg kan ikke se dem. Og så skal jeg gøre det der sejtræk. Oh, der var du. Boink! Hvad er det? Bup! Haha! Og bup! Og... Haha! Au! Hvad? Hvad? Hvad er det? Ah! Jeg finder en... Hui! Jeg finder en sten, og så ses vi på den anden side. Okay. Knap. Jeg har fundet sådan en sten, og... Gå højre og klik på den. Biver har klaret sin første vort. Biver har klaret sin første vort. Biver har klaret sin... Har jeg ikke klaret den endnu? Er det ikke meningen, at jeg skulle forsvinde ud af den nu, hvor jeg har klaret den? Ja! Se! 37.020 XP nok til at blive level 30. Hvorfor fik jeg så meget XP? 27.000 for at klare den. Hold det op. Det er jo nok til at alene give mig level. Ja, det var da meget godt. Bum! Jeg fandt også ud af, at Darkstorm havde glemt sådan nogle ting her i. Sådan nogle ting, som han ikke havde rullet, tror jeg også, der kan sige, at det er fra sidste episode. Så nu har vi en masse ting, jeg skal rulle. Så nu skal jeg lige rydde op. Og så ses vi bagefter. Så vi ses lige om et øjeblik. Okay, det sidste, der så mangler, det er at tage alle dem her og rulle dem. Det er det sidste, der mangler. Bup. Boink. Så skulle man lægge det ind her. Og så er det sådan der. Boink. Og vi får noget nyt. Der kommer i hvert fald plinge. Og så... det er mange magneter. Og en dimmelimmer. Bum. Dunk. Aha! Ej, prøv at se, hvor mange forskellige ting vi har. Er der noget af det, der er godt? Den giver noget til Nova. Har vi Nova? Det tror jeg ikke, vi har. Den skal ikke bruges. Magneter kan altid bruges. Og prøv at se den her. Den når hele 8. Den er ikke så langt, men der er nogle sjove ting på. Bum, den er god. Den er 8,5, den er også god. Den er ikke så langt. Men de er gode. Og den der skal vi nok... Den der skal vi nok heller ikke bruge. Nå. Jeg lader det være over til Darkstorm med, hvad der er for nogen, der skal bruges. Og nede i kommentarfeltet må I gerne skrive, I gerne vil se mere til biver. Fordi... Det var meget sjovt at så løbe sådan en. Den var ikke så slem. Og så er det noget med, at vi skal vælge en ny ting til at opgradere. Og det skriver han nede i kommentarfeltet, hvad man kan stemme på. Og så kan man også, vi skal også vælge sådan en her ting til. Det var sådan en, den der vi skal gå videre op i, så vidt jeg husker. Den må vi hellere gå med det samme.
så koster det ikke så meget at lave en voldkrystal. Det lyder meget godt. Og så skal I også huske at stemme på, hvad vi skal gå efter for næste gang. Der er de her... den er dyr. Den er ikke sjov. Jeg tror nok, det er bedst, hvis vi går efter sådan en billeder eller et eller andet. Fordi den koster kun 5. Eller måske sådan en af de her dimser. De koster kun 4. Og så kan vi opbevare tingene mere, så behøver vi ikke glo på de ting. Der er også dem her. Hvad er det? Potions. Til stedet elixir. Så mixture. Og så bryg. Okay. Og så er der noget med energi herovre, som vi ikke bruger til noget lige nu. Jeg beder Darkstorm om at lægge ned. Nu har vi lette byboer, og de kører herovre, og så håber jeg, at de kommer til at virke. Der sker ikke rigtig så meget med den. Han er færdig. Og jeg har lagt alt det brød, som vi fandt, ind i her. Så de har masser af mad. Så de kan lave masser af små babyer, som kan blive til store, som kan blive til farmer, som kan I så bruges til noget? Jeg ved ikke, om de kan bruges til noget. Men det finder vi ud af. Og indtil da, så må I have det rigtig godt. Og vi ses forhåbentlig snart igen. Næste gang Darkstorm får man lov til at lave noget. Jeg vil gerne lave noget mere med det der. Det kunne være sjovt. Prøv at se, de snurrer. Ja. Farvel!